Velkommen til det gamle posthus i Gilleleje. Jeg hedder Karen Lindberg, og jeg er akvarelmaler, og jeg har en lille udstilling heroppe i det dejlige hus. Jeg har billeder af dyr og mennesker og landskaber, så dem får I lov til at se alle sammen. Men først vil jeg præsentere min gode ven Otto, som Otto Højler, som sidder på klaveret her og flygtet og vil spille lidt. Samtidig med serien. Thank you.
Hvad skal jeg nu?